Jeg har meldt mig til DM, fordi det er sådan set min eksamen i stolemassage, og så synes jeg, det er rigtig spændende at se, hvad andre kan i hele landet, hvad står de for, og er der noget nyt, jeg kan lære, så vil jeg rigtig gerne tage det med i rygsækken. Jeg har valgt at blive massør, fordi jeg altid har dyrket rigtig meget sport, og rigtig gerne vil hjælpe andre med at komme deres skade kvit igen. Det synes jeg er rigtig spændende. Det fedeste ved at være med til DM, det er, at man møder rigtig mange af sine kollegaer, som har den samme interesse som en selv. Man kan udveksle erfaringer, og ja, det synes jeg er fedt.